Jeg har i 6. årgang. Jeg vil gerne lige vise jer opgave 12, side 81, hvor vi skal lave et parallelogram, sådan at parallelogrammet det bliver helt færdigt. Jeg starter med at lave et lignestykke, ligesom jeg plejer, og det bliver 3. Så vælger jeg min ene vinkel, og jeg vælger vinkel A, så jeg starter lige i vinkel, eller i punkt B, og den skal være 55 grader, og den skal gå ind mod uret. Og i stedet for at lave den linje, jeg plejer at lave, så kan jeg lige lave en halvlinje. Den går herfra og dertil. Og jeg laver min anden vinkel i vinkel B, som så går nedad, og jeg får lige lavet en halvlinje til. Der går herfra og hertil. Og så ved I godt, så plejer jeg jo at sige til jer, at I skal finde skæringspunktet, det skal blive sort her. Og det kan man også godt sidde og fifle sig lidt frem til, men man kan altså også vælge simpelthen bare at bruge skæringsværktøjet, som ligger der, og så klikker man bare på de 2 linjer. Vi har gjort det før, det er bare, at man lige kommer i tanke om det. Sådan der, og så kan I se, så bliver punktet nemlig sort. Jeg skjuler lige mine punkter her, fordi dem gider jeg ikke rigtig her. De bliver bare det lyse til at begynde med, men det gør ikke noget, de forsvinder. Og så vil jeg gerne have, at jeg kan lave den her streg heroppe, og det jeg ved om den her linje heroppe, det er jo, at den er parallel med den linje, der ligger hernede. Så jeg vil hente mit parallelværktøj, som ligger her. Jeg vil lave en parallel linje med AB, og det vil jeg putte ind i punktet C. Så skal jeg jo 3 cm herud, eller noget andet, 3 et eller andet enheder herud, og det gør jeg med mit cirkelværktøj. Så jeg henter lige mit cirkelværktøj med centrum ud fra radius. Sådan der, og jeg skriver, at det skal være 3, og så får jeg jo det der, jeg skal have lavet et punkt. Men i stedet for at gå op og hente et punkt, så henter jeg lige mit skæringsværktøj. Så skærer jeg altså bare mellem cirklen, så kan I se, så bliver den tyk, sammen med den her linje herude, der bliver fed, og så har jeg mit punkt herude. Nogle gange kan det være en god idé, at man lige får lavet sine linjestykker, altså så man har linjestykker over det hele. Sådan. Og et linjestykke derfra, det er op til. Men lige nu skal I huske, at GeoGebra ved jo ikke rigtigt, hvad det er, vi har lavet, så derfor så er man altså nødt til at få lavet sit polygon, sådan så man er eller sit parallelogram, som jo også er et polygon, ikke? Sådan så vi ved, at nu får man lavet det, og man får lukket det hele. Så her har vi altså det der polygon, som jo er et rektangel, man lægger ned, ligesom vi har gjort i vikingetid.